Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til One Shot Adventure. Så, let's do it. Du kan tro, jeg har glædet mig til det her. Det er helt sikkert. Det håber jeg også, I er. I'm ready. It's gotta be so awesome. There we go. Og hvis det ikke er noget til mig der. Nej, hvad med herop? Åh, det var en skam, den har ikke gemt det. Faktisk, nej, den, det har den ikke. Øv. Nå, skidt og pyt nu det. Sådan er det jo. Bam! This is my boomstick! Perfect! Og det var der, og så skulle jeg over her. Ja, og så den der vej faktisk. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Så jo, det er den rigtige vej. Det går jeg i hvert fald ud fra. Det er det, der var igennem og så over, ikke? Jo, det mener jeg. Grenade! Au! Wow. Bare rolig, jeg skal nok få ham. Lige så stille. Nej, det var ikke det, hvor jeg skulle være. There we go. Perfect. Whoop. There we go. Lækkert. Så langt, så godt. Au! Jeg har sgu ikke tid til at lade, mand. Videre. Hæ? Reload. Hæ? There we go. Now I can do it. Så skulle jeg op her, så den der var ikke. Det var den der var ikke. Ja. Lad os lige snuppe pengene her. There we go. Åh, lige ved siden af mig, ja. Tabte han noget? Nej.
Der er spørgsmål over at få samlet alle pengene her. Money, baby! Lad os bare snukke dem. Venter jeg bare med at blive taget op, jo. Skulle jeg mene, det var den her vej. Hop. Den er rimelig god den her, men den er bare så langsom til at reload. Ja, jeg bærer bare den ene. Nope. Oh! Oh! Så som om den tabte noget. Nice. Og hvad tabte du, lille ven? Lysgranater. Der sprøjt. Ups. Var det virkelig der? Skod. Super duper. Nice. Ja? Mærkeligt. Desværre ikke noget jeg kan tage. Let's run. Jeg havde nu faktisk håbet på, at det var herover den havde gemt. Men underligt nok, nej. Skam, den ikke har gemt lige præcis her. Nå, skidt nu pyt med det. Nej, det er okay. Jeg ved, om de andre har løbet helt frem egentlig. Det bliver lidt spændende, faktisk. Hallo. Kom her. Damn. What is that? Reload. Svend på ham. Han skal nok komme igen. Take it a hit. Kommer vi ind til et helt nyt sted. Reload. Desværre ikke noget jeg kunne tage. Skidt pyt. Lækkert. Not bad. Jeg tror alligevel ikke jeg kan gøre noget ved den her port. Lad os bare få den åbnet, så er det gjort. Nope. There we go. Nice.
Musikken er i hvert fald rigtig awesome. Det er helt sikkert. Vi er ved med at løbe. Åh, det er ærgerligt, vi ikke kan samle dem op. Jesus, den gav mig et chok. What was that? Der var bare nogen, der fyrer fyrværkeri af. Håber ikke, I kan høre det. Oh. What's up? Oh. Gods of the old magics, give me the strength to undo the horrible curse that was cast by the hands of an intelligent and super awesome sorcerer. Hold on, Shiva. Hold on, Shiva. Hold on, Shiva. Ghost King spell. Booyah! Face! Alright. Yeah, sikkert. What? The gatekeeper was actually the handsome sorcerer all along? Black twist! Wait, what? Black twist! Jesus! Ah! Get back! Whoa! Jeg håber, det er det rigtige våben, jeg bruger. Lad os prøve at hive det her ud. There we go. Bam. There we go. God damn it, man. Og hvad er lige dårlig reloader på? For hurtigt! There we go. Oh, that's... it's not enough, man. Desværre ikke. Men jeg fik ham. Men bare ikke lige den, der dræbte mig. Oh well. Eller ikke, du ved, stærke. Så det kunne godt være, at jeg skulle prøve at få noget andet frem. Let's try this one. Langsom reloading. Take the sword. Come on, take the sword. Ah! Ah!
Bare fyre det hele lortet af. Au! Ah! Oh my god. Oh my god. Woo! Drop this down your bro hole! Ah! Ah! That is so freaking hot, man. So annoying. Ah! Ah, you're so fast! Ah! Ah! My god. Bare roligt, det kan jeg godt nå. Nå, no, jeg got it. Nå, no, hæ? Huh? Var det ikke ham? That is weird. Wow. Jeg har ikke en chance. Hmm, prøv bare, at jeg skulle have blændet og så have haft fået lidt højere level. Okay, så den virkede åbenbart ikke. Let's try this one. Ja, jeg mister en hel masse penge. For mange penge, faktisk. Men sådan er det jo. Jeg synes, jeg får noget energi hele tiden. Jesus, et skodvåben. Wow. Can I not take it? What the heck? Wow. I'll try one more time, and that's it. Jeg har ikke lyst til at dø hele tiden, konstant. Nope, that was not. There we go. Ellers må jeg skyde, løb lidt, skyde, løb lidt, og så et sætter, sætter. Run. Så langt, så godt. Are you serious? Wow.
That is not good. Wow, I'm fucked, man. Now I am just running now. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg ramte. Hvor er det irriterende. Løb! Løb! Ballbuster, boya! Jump in a ballbuster! Run! That is so annoying. Jeg tænker, at han ikke engang kan gøre noget af ham her. Nå, men på et eller andet tidspunkt, så må jeg jo klare ham jo. Det tager så bare den tid, det simpelthen tager. Bare rundt. Et eller andet tidspunkt skal jeg nok klare ham på. Run, run, run! There we go, little bit of money. Just run. Ballbuster for ya! Kom da! Fireball! That is so annoying. Når jeg så ikke har flere skud, så skifter jeg bare over til noget andet. God! That's so annoying! No.
Det var det! Jeg kan definitivt i hvert fald ikke klare det. Det kan I jo se. Ikke med de her skodvåben, jeg har, så jeg må løb tilbage. Og så må jeg se, hvad jeg kan finde af våben. Fordi de her våben, jeg har her, er slet ikke gode nok. De er simpelthen ikke stærke nok, selvom jeg synes, at de faktisk er rimelig gode, og de faktisk er meget, meget stærke, synes jeg selv. Men ikke stærkt nok til bossen. Så jeg vil derfor i hvert fald løbe tilbage, og så se, hvad jeg ellers kan finde faktisk. Så det gør jeg nu. Og når jeg så er kommet nogenlunde derhen til, så ja. Så må jeg se, hvad jeg kan få smadret der, og så forhåbentlig så stige lidt mere. Desværre ikke endnu. Men det er definitivt i hvert fald planen. Ja, det er fint. Jeg troede faktisk, den her, den var meget god og meget, meget stærk, men den er faktisk rimelig skrin. Så jeg havde nu håbet på, at det her afsnit skulle være sådan lidt, du ved, at jeg kunne komme videre. Men desværre ikke. Det bliver bare meget mere, det her. Desværre. Men det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er fordi jeg ved nemlig, at der er våben her nemlig, så det kunne jo godt være, at jeg var heldig. Ikke sandt? Det var lidt skud. Lidt mere forsvar, kan jeg se. Just ammo. Really? Hvor var det var henne? Var det ikke heroppe også? At der var nogle andre, våben? Den er ikke særlig stærk. Tænk min boksenske, eller faktisk skader mere. Så får jeg i hvert fald lige lidt ekstra money her. Det er jo ikke dårligt. Selvom det godt nok ikke er det, der er planen. Healing. Not bad. Jeg synes bare, det var her omkring ekstra våben. Men jeg kan jo huske forkert jo. Lad os bare få dem her åbnet. Lad os se, hvad der er her om egentlig. Hæ? There we go. Se, det var noget bedre. Shotgun. What the heck? Whoa! Stop that! Stop it! Oh, cool. Give me that. Skyder rimelig hurtigt. Ej, hvor lækkert. Ikke mænd. Ikke noget super specielt, synes jeg. Latterligt faktisk. Let's try this one. This one is looks awesome. Men jeg tror ikke, den er særlig stærk. Oh my god, det lyder som om, han var lige i nærheden. Oh!
vanquish evil wherever it stays plain. Har du set, der er bag dig? Der er altså evil. Den skyder hurtigt, men den er meget svag. Come on, take it. Langsom reloading. Whoa, what the heck? Ja, jeg kan sagtens bruge den her. Men den er ikke stærk. Tæren sgu ikke. Et andet våben. Nice. Forsaken heathen, thy shields are down. Fireball! What? More? No way. Really? Hmm? Wow. Totalt skrigende det her våben. Jeg er jo mig en lille smule over, at de ikke bare kan give mig noget ordentligt noget. Giv mig det. Men det var meget, meget svag. Ikke sandt? Jo, kun 10%. Se om shotgunen her skulle være god. Det håber jeg da. De får lidt mere noget endnu. Alligevel er jeg her jo. Strike while the demon is blinded by our radiance. Fireball! Jeg synes ikke rigtigt, at det skader ham. Skader I ham, eller hvad? Nej, du er ikke særlig stærkt. Ikke stærkere, end hvad jeg havde fundet, synes jeg. Nej. Hvad er det? Stærkere den shotgun, end jeg havde før, eller hvad? Det er vist den, jeg havde. 22%. Lad os bare snuppe noget ammo. Faktisk rimelig skuffet.
Er det godt nok sølle? Jeg har ikke engang flere skud til en, har jeg? Nej, det har jeg sgu ikke. Nej, den er stærkere, den her. Skud. Meget skuffet. Sådan der. Så må jeg blive ved med at kigge. Forhåbentlig stige på et tidspunkt. Trist. Seriøst. 15. Ja. Wow. Giv mig noget, der er stærkt. Noget, jeg rent faktisk kan bruge til noget. Ikke sådan noget plader der. Ikke kan bruge til noget. Give me some strong. Give me some nice. Give me some strong and powerful. Der var ikke noget herovre, vel? Nej. Nå, det kunne være, jeg skulle prøve at få gjort ham en lille smule stærkere, lidt mere... off-screen. Nu den her, den var meget, meget strong. Så langt, så godt. Ja, yeah, come on. Come on. Come on. Mask, bliver det. Så, nu ryger jeg sgu snart i level, dog. Nej, jeg kan lige vel have reload jo. Ikke? Lad os lige få fat på... Ah, okay. No. Nice. I like that. Here we go. Fordi nu stærkere han bliver, nu større chance for, at der er faktisk, at jeg rent faktisk kan klare det. Så det er faktisk heller ikke helt dårligt, at der kommer flere og flere fjender, fordi så bliver han stærkere og stærkere. Wow, what the heck? There we go. Nice. Ah.
That annoys me. Wow, tænk at vi kan fyre sådan der. Godt som ammo. Nice. Super duper. Ah, lækkert. Jamen, så ved jeg definitivt i hvert fald, hvad jeg skal hver anden dag. Så jeg tænker, når jeg kommer op på en 15-16 styks, så burde jeg sagtens kunne klare bossen. Kan jeg ikke det? Næ, synlig væk. There we go. Ærgerligt. Jeg havde nu håbet på, at mine våben var stærkt nok. Hent det så bare mig. Der var vi stik mere derop. Så lad os snuppe dem her, der er her. Hvis der kommer nogen, selvfølgelig. Og ikke engang noget, jeg kunne bruge til noget. Wow! Ah! Stå stille! Ah, hvor irriterende, mand. There we go. Now I can reload. Jeg er sikker på, at det hele er reloadet. Knyder ham i knæskallen. Bam! Tabte han noget? Kunne jeg ikke tage dem her, kunne jeg? Jo. Jo. Interessant. Just for fun. Because I can't. Skal jo have det lidt sjovt. Bare en gang imellem. Nå, lad os tjekke om... se. Jeg ved ikke engang om han dukker frem. Lad os tjekke hernede, og så lad os tjekke... hvor er den henne? Der skulle gerne være i en her et eller andet sted. Med noget våbenværk i. Åh, der er jo! Ikke særlig godt våben, nej. Glimrende! Ja, det skal jo fint. Kom her. What the heck? Hvorfor går jeg igennem ham? To my little friend. Skidpyt. Skidpyt. Synes du ellers, den er rimelig fed, men den er ikke stærk nok. Det er en skam. Ellers en af mine favoritvåben. Men det virker bare som om, skal jeg se, den her. At jeg ikke får noget skud til en. Se. Så jeg sidder og tænker på, om jeg ikke bare skal smide den væk, fordi det virker bare som om, at jeg stort set ikke rigtig får noget skud til en. Selvfølgelig, jeg kan gemme den og sælge den. Selvfølgelig. Det kan jeg jo gøre, jo.
hvis det er. Nej, lad os bare bibeholde den. Nå. Der var han. Lad os se, kommer der noget lækkert? Wow! What the heck? Where? Okay. They attempt to draw us out. Return, brothers. Okay, så jeg skal bare til at lige bruge tid på ham, før jeg kan komme til at se, hvad der var deroppe. Hvor er han? Nej. Nå, så er jeg ikke en idé om, hvor han var henne. Nå, Let's check this out. Ikke dårligt. Den der? Nope. Det var det ikke. This one? Der vi går bare bye. 53. Let's see. How strong is it? 63, 53. Men det er da det samme våben. I stedet for det der, der springer med det samme. Interessant. Hvorfor kan jeg så ikke tage en? Let me try this one. Det er åbenbart sådan en, der går et lige stykke tid, og så springer den simpelthen. Interessant. Ja. Vil du have, let's check this out. Oh, that is cool. I like that. Definitely have a strong. Was might be a precise fact is I like that. Well, I last ordered them here, and so call the day. So in this, this time you see him, and so he definitely will be so much stronger. Jesus. Oh my god, I am running. Oh no! Are you actually kidding me, game? Wow, you pissed me off. Oh wow. Yes. Wow. That was that?
Tusind tak, fordi I har set med den gang. Håber, at I har nydt det. Og kommer derfor i hvert fald til at tage lang tid. Men næste gang, at I ser mig, så er jeg definitivt i hvert fald blevet så mange gange stærkere. Okay, let's do it! Okay, lad os lige snuppe dem her først så. Nå, fint, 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 fint. There we go. Willow. Let's do it. Det kan sgu ikke være rigtigt. Wow. Der vi går. Hvordan i hele hulen kan han ramme mig så langt væk fra? Det var da helt sindssygt. That is so sick. That is sick. Kraften er sikker på, at han døde, det svin. Nå, jeg vil definitivt bare gå ring her og sørge for at få get ham op og hvem ved? Måske måske vil han definitivt i hvert fald blive stærkere, det håber jeg da. Det er helt sikkert. Men som jeg sagde før, like, del med venner, familie, og så vender jeg definitivt i hvert fald tilbage til jer. Hurtigt som muligt, som jeg nu kan. Det er helt sikkert. Og så forhåbentlig forklaret bossen. Det bliver spændende for at se, hvad for nogle våben jeg har fået samlet mig der. Så, men indtil videre, hej så længe.